Hej alle sammen, og velkommen til vores YouTube-kanal. Og vi har altså ikke lige fået vendt kalenderen i dag. I dag er det jo den 14. december. Tiden går så stærkt, og der er 10 dage til juleaften. Og Malle vil rigtig gerne fortælle jer, hvad hun har lavet. Spændende, så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nå Malle, far har jo lige hentet dig, og jeg er simpelthen så spændt på at høre om hele din dag fra start til slut. Og hvad du har lavet i dag, skat? Nå, du kan lige fortælle, hvad der er sket i dag, og hvad du har lavet. Jeg har været i det der teater. Du skulle ind til København med klassen, ja, ikke? Og så skulle vi se sådan noget ballet. Var det sjovt? Var det det kongelige teater? Ej, det har det nok ikke været. Var det? Jo, det var. Wow! Så du var simpelthen inde og se ballet? Hvad hed det stykke, du så? Jeg kan ikke huske det, det er fordi, det var et eller andet. Det er fordi, det var med en eller anden balletdanser fra ja. En hal, som de også havde fået fra eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Nej. Men hvordan var det? Altså, var det helt eventyrligt? Og, ja. Altså, blev du draget af ballet? Altså, det er jo mange forskellige meninger om ballet. Altså, jeg synes jo, det er enormt smukt at se ballet. Jeg synes, det var sådan meget fedt. Ja. De var gode. Ja. Sang. Var der nogen, der sang imens? Nej, der var også noget musik, men det var sådan noget. Det var ikke rigtig noget, hvor nogen sang noget. Nej. Nå, men hvad så? Var I så også ude at se juleudstilling bagefter, eller var det? Juleudstilling? Ja, i København. Eller var det kun teater og så hjem? Jamen, vi så også nogle brødre. Nogle brødre? Yeah. Ja. Ja, inde på Kongens Nytorv måske. Ja. Og så var det var bagefter. Ja. Og så var det en af mine veninder, hun ville gerne købe noget fudge, det havde sådan, der var. Ja. Og så valgte hun sådan tre stykker, og så kostede det 200 kroner. Ej, måtte hun så lægge det igen, Malle? Jamen, det der, den der ting, når man betaler, den virkede ikke. Så nå. Så man kunne kun bruge kontant. Så hun slap for at give 200? Ja. Ej, de må da også have været store, de stykker, så. Det var de også. Ja. Men ved du hvad? Det er så sjovt, for det der, du kalder det, hvad er det, det hedder? Fudge. Ja. Det kan jeg faktisk ikke lide. Det kan jeg heller ikke lide. Men far elsker det. Ja, han er så mærkelig. Nej, han er ikke mærkelig. Han elsker det. Men prøv at se, Malle, du er jo blevet fan af det der kaffe. Jeg føler faktisk, du bliver afhængig af det. Hver gang jeg handler, så siger Malle, ej, køber ikke lige kaffen, Starbucks-kaffe med jer? Jeg havde jo drukket noget, der var sød. Nå, så det var derfor, du bare lyst til kaffe. Hvad med Sofia, kunne hun lide det? Fordi jeg skulle lige bestille også købe. Hvad siger du? Den er stadig ude i køleskabet. Ja, men jeg tror heller ikke, hun kan lide kaffe. Men du bliver 14 år, så. Ja. Men det er sjovt, for jeg var altså 17-18 år, før jeg kunne lide kaffe. Jeg synes, det smagte forfærdeligt. Mor, det her, det er jo ikke sådan en stærk kaffe, ligesom din. Nej, det er vel mere sådan noget. Okay. Ja, jeg har faktisk aldrig rigtig smagt det. Det er sådan, det er iskaffe. Nå. Og det smager faktisk virkelig godt. Åh. Der står bare, at du må ikke smide det i vandet, fordi det er plastik. Det gør du så heller ikke. Nå, men jeg prøver lige at smage. Ej, det smager sådan lidt af kakao, eller? Ej. Eller hvad hedder det? Chokolade? Det gør ikke. Tak, Amalie. Ej. Nå, men Malle, hvad så? Hvordan gik togturen frem og tilbage? Var der mange mennesker, eller kunne I sidde ned, når I skulle med tog fra Roskilde til København? Nej, ikke først. Kunne I ikke sidde ned? Nej, så skulle vi stå op, eller jeg skulle. Og så simpelthen, vi sad på trappen. Nå, jeg så godt, du har sendt et billede. Eller du har sat et billede på din Instagram. Det var da hyggeligt at se, Malle. Ja, der var en eller anden på min klasse, der tog et billede. Ja, for det er ikke så tit, du sætter noget på din Instagram. Men det var, jeg havde delt en story, som en af mine veninder havde. Ja. Njå, Carla. Kom, Malle, hjem. Bed hun efter dig? Ja. Carla, det var.
Bed du efter Malle? Kan hun ikke lide det der? Ej, kan du da ikke lide at ligge sådan? Ej, det kan hun da ikke lide, hva'? Det kan hun da ikke lide. Men Malle, jeg har et andet spørgsmål til dig. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, hvis vi måtte komme op og se det værelse. Pas. Må vi? Ej, vi må komme op nu og se Amalies nye værelse her i huset. Det er jo ikke sagt, at siden vi flyttede ind. Har hun? Har hun tisset på dig? Ja. Carla? Har du tisset på Amalie? Har du tisset på Amalie? Nå, det plejer hun altså ikke. Ved du, det kan altså godt være, hun har noget med tiskolen. Carla, bare med at tisse på mig, din lille surskid. Malle. Nu bliver hun sur. Nu bliver hun sur på dig. Ved du hvad, det kan altså godt være, hun har noget med tiskonen. Samme, tror du, hun har noget med det tistøj der, hun snart skal til dyrlægen måske? Hun plejer da ikke at tisse. Hun plejer da ikke at tisse. Ej, Malle, det ser da hyggeligt ud. Wow, Malle, du har virkelig mange af de her skudsmallows. Det har du. Ej, det ser da virkelig hyggeligt ud, Malle. Det må jeg sige, det er jo ikke så stort, Malles værelse. Men jeg synes faktisk, du formåede at indrette det rigtig godt. Det synes jeg, Malle. Og alle dine Hello Kitty ting. Er du spændt på, hvad du får i julegave, Malle? Ja. Du ønskede dig Hello Kitty, ikke? Du kan jo snart ikke have mere Hello Kitty. Ja. Malse. Hvad er det, de hedder, de her figurer? Olang. Olang. Og hvad er ham der, den lækre fyr der hedder? John June. John June. Ja. John June. Okay, John June. Han ser også sød ud. John June. Okay. Mm. Ej, Malle. Hvor ser det bare hyggeligt ud. Og hvad er det her, du samler på her? Er det bøger? Albummer. Mor, jeg fandt op meget ud af det, der passer sammen. Prøv at se. Hvad for noget? Nå, i lilla farve sådan. I farveorden, det kan jeg da godt se. Ja, men det var fordi, jeg ikke vidste, hvor jeg ville stille det. Ej, hvad er der hyggeligt her, Malle. Og der står Malie her. Malie har udsigt ud der. Ej, hvor er det hyggeligt. Ja, så er det en flot udsigt med fugleklæder på vinduet. Det er da fuglene, der sidder og skider op for taget med. Sådan er det. Og her er der også en hel væg. Hvor er det fint. Mm-hmm. Blandet med Hello Kitty og nogle boybands, tror jeg det er. Mm. Og hvad er det ham her hedder? Hvem? Ham der, fyren der. J-Hope. Ej, hvor er det hyggeligt, Malle. Jeg synes virkelig, du har kørt noget ud af dit værelse. Altså, ej, også her, det står uld. Det ligner jo nærmest en legetøjsbutik, Malle. Hvor man skal ind og shoppe skudsmallows. Hva? Åh, det synes jeg. Det er virkelig hyggeligt. Og Malle, ved du godt, at farmor og farfar kommer i dag? Ja, det er. Så den her er så sød. Den har du haft, for du var lille. Ja, virkelig cute. Det synes jeg, den er. Nå, men Malle, vi er bare så glade for, at vi lige måtte se. Ja, hvor hyggeligt du bor. Hvad er det, du har der? Er det endnu en, du har drukket? Ja, i går. Malle. Ah, men tak fordi vi lige måtte se, og jeg håber også, I synes, at Malles værelse er hyggeligt. Hvis I synes, så skriv lige kommentar, hvis I synes godt om Malles lille værelse. Det er jo ikke så stort, som Malle har prøvet at gøre det så hyggeligt, hun kan, og jeg synes faktisk, det blev rigtig hyggeligt, Malle. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like, og hvis Malle får over 1000 likes på videoen, så tror jeg, vi går ind og optager Sofias værelse. Tak fordi I så med. God dag. Hej hej.